Mette Sklintholms kanal. Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nåle med sukker på. Og i hans vindue er sukkerkager og hestegrise og peberkager. Og har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så kan du gå. Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nåle med sukker på. Du er sukkerkager og hestegrise og peberkager. Og har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så kan du gå.